Nå, nu vil jeg gerne fortælle lidt om hundens faser. Den har nogle faser, som den skal igennem. Og det, jeg har bemærket, som jeg ser rigtig meget, både inde i vores gæstebog, men også sådan i det hele taget, når folk de ringer og er helt fortvivlet over deres hund, det er, at man nogle gange tror, at nu har jeg købt en hundevalp, og den er 8 uger gammel. Og det er jo meget fint. Så er den sådan lidt tilbageholdende, når den kommer hjem, eller også sådan lidt fremme i skoene. Men når hunden bliver sådan omkring de 3 måneder til 4 måneder, så begynder den at hvile lidt mere af sig selv og være mere... den får mere gåpåmod, og den tørrer flere ting. Og det er faktisk den første fase, hunden den kommer igennem. Det er, at den bliver sådan lidt mere, før fulgte den efter dig, og nu begynder den egentlig selv at tage initiativ til noget, og det er også fint nok. Men det er også her, mange af fejlene sker, fordi før fulgte den efter dig, fordi at den egentlig skulle støtte sig op af dig. Nu har den jo ikke sin mor. Men nu begynder den egentlig selv til at tage initiativ, og så begynder den måske også at få succes med at stikke af. Eller nogle andre ting. Så har vi, når den er så kommet igennem den fase, så kommer der en ny fase, og det er, når hunden er 6 måneder. Kommer omkring, når den begynder at komme i løb. Og det sker også for hannerne, at de egentlig kommer i puberteten. Og det er, når de er 6-7 måneder, der begynder spøgelsesalderen også at indtræde. Og det er der, hvor hunden før, da den var 3-4 måneder, ikke rigtig var bange for noget, begynder den måske lige pludselig at blive bange. For ting, der hele tiden har været der, og den egentlig stiller lidt spørgsmål. Og det er fordi, at det er hormonerne, der trigger den. Og den fase er meget vigtig, at man kommer ordentligt igennem den, fordi hvis du ikke kommer ordentligt igennem den, så vil egentlig det der med, at den er lidt bange, det vil hænge ved. Det vil sige, at den måske lige pludselig indenfor gør noget, den kan høre noget, enten ikke, det plejer den måske ikke at gøre, men det begynder de at gøre, når de er i spøgelsesalderen. Eller kigger på noget, som altid har været der. En tagrende for eksempel. Hvad var det? Den har der aldrig set før. Den begynder egentlig at stille lidt spørgsmål. Når man så er kommet igennem den fase, så kommer der egentlig lidt ro på det. Den er omkring de der 10 måneder. Når så hunden bliver halvanden, så kommer der en ny fase. Så er den begyndt at få brystkasse. Eller også så har den ikke brystkasse. Og dem, der har brystkasse, de tørrer mere, og de er sådan blevet voksne. Og dem, der ikke har fået og kommet ordentligt igennem, kan man sige, spøgelsesalderen, er lidt nervøse for mange ting, og man ikke har kommet ordentligt igennem den. Der vil du se en hund, der måske trækker sig, bliver lidt bange for mennesker, lidt bange for hunden. Agerer anderledes, end hvad den normalt vil gøre. Hvis du så ikke kommer ordentligt igennem der, når den er halvanden, så har du egentlig fået bygget, lad os sige, du har fået bygget nogle af de dårlige ting op. Så det, du havde, når den var 3-4 måneder, er dårligt. Det har den taget med ind, når den er i puberteten. Og så tager den det videre med ind, når den er halvanden. Så hvis den ikke har lært, og vi ikke har guidet den, hvordan tingene ser ud, så er det, at vi begynder at få en dårlig adfærd med, at den ikke kan lide andre hunde. Hannerne for eksempel kan være meget sur på andre hanhunde, og det samme gælder for tæverne faktisk. At så har vi egentlig fået en masse af det her dårlige lige pludselig, hvis vi ikke har gjort noget ved det. Men hvis vi har gjort noget ved det, så bliver faserne ikke, hvad skal man sige, så lægger man ikke så meget mærke til det. Men hvis der er nogle ting, man ikke har fået gjort for den unge af, så bliver det faktisk værre og værre. Og det er både det gode og det dårlige. Når så hunden kommer op og bliver 2,5, så begynder det, at hvis nu den har nogle ting, som altså nogle dårlige issues, så bliver de endnu værre der. Så det, jeg egentlig prøver på at fortælle med den her video, at det er, at når man køber en valp, så har valpen faktisk nogle faser. Ligesom børn har nogle faser, så har hunden også nogle faser. Og de faser, der skal vi hjælpe hunden med at komme igennem dem, så den ikke bare overladt til sig selv. Fordi at, som jeg altid siger, ting kommer ikke helt af sig selv. Man er simpelthen nødt til
at hjælpe og guide sin hund. Og så derfor, når nogen spørger mig, hvorfor min hund den lige pludselig begynder at gø, så spørger jeg tit, jamen, har det et eller andet at gøre med, om der er noget, der trigger den. Noget, man ikke har fået ryddet rigtigt op på. Eller gjort noget ved for at træne sig ud af. Så det var egentlig bare lidt en video om faserne, som jeg synes, man skal tænke lidt over, hvilken fase er min hund i nu, og hvad skal jeg gøre? Og så er det jo de 6 basale øvelser, de går ind og hjælper dig med at både at trække noget af det dårlige ud, eller hvis der ikke er noget dårligt, så putter du selvfølgelig kun alt det gode i, men de 6 basale øvelser kan også hjælpe dig med at få noget af det dårlige ud. Så jeg vil bare sige, følg med, og så tror jeg, jeg vil gå videre med min hund, fordi jeg kan se, at min ene hanhund prøver at hoppe på min anden hanhund. Og det er fordi, hvis du prøver at filme det over, Martina, det gør ikke noget, du filmer det. Den her situation, det er simpelthen, fordi jeg har tæver i løb. Så begynder de at blive sådan helt... Og der er altid nogen, der tænder på Magnifique. Og det er fordi, de simpelthen kører overload. Så tager vi også den anden vej. De er simpelthen kørt op på hormoner. Så det er det rene porno. Nå, men nu vil jeg gå videre med min hund. Så jeg lige kan få dem ud af den her brunst. Så kan I have det godt derude. Kom så, drenge. Kom så.